Dette er min første lydtest, hvor jeg har skiftet den almindelige mikrofon fra iPhone ud med en microport. Og lad mig lige vise, det er altså en lille dims her, der sidder på blusen, så den er tilbage igen, er forbundet med sådan en her, og som går videre ned til en anden sender, der har en preamp, som går ind i iPhone'en. Så jeg kan bevæge mig rundt i stuen, og min lyd skulle stadigvæk, nu træder en masse leveklodser, det var ikke så smart, min lyd skulle stadigvæk gerne være tæt og nærværende. Så det, der er lidt svært med den her mikrofon, det er, at selvom at der er faktisk en høretelefonudgang, så jeg kan høre, om den overstyrer. Man kan ikke se, der er ikke nogen ligesom, udslag, om det overstyrer. Jeg kan se lidt på microporten, men jeg kan ikke rigtig styre det. Så jeg kan ikke, normalt, hvis jeg filmede med større setup, så ville jeg ligesom sidde og kunne holde øje med, om der er noget, der overstyrer. Men det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke lige nu, men jeg kan prøve mig frem. Der er en gain-knap på preampen, der går ind i telefonen. Så nu er den et eller andet sted midt omkring der. Jeg kan så prøve at gain ned.